Fortalte jeg dig, jeg er stadig fyldt med dine smukke påskud. Brændemærker fra alle de slag, vi tændte og tabte. Jeg husker den ømmeste uendelighed i dit blik. Jeg husker, du kom hjem efter dages intensiv druk, kylet med din kærlighed og karakterbrist, kopper og tallerkener. Nej, jeg havde ikke fået taget opvasken, tilgivet mig selv eller tænkt mig fri af smertens overgreb. Jeg stod der bare i køkkenet med sprukne læber og kunne intet sige foruden aloe vera, forår, duk. Kunne intet se foruden tiltrækningskraften mellem os. Jeg husker en sen sommernat, et lag af skyer på din hud. Mine lange suk, der slyngede sig om månen, der kastede en lilje af lys i bugten, hvor jeg overvejede at være der utro. Jeg husker natten foldede sig ud på dine skuldre. Du bar mig hjem. Jeg græd. Der var gået hul i mine yndlingssko. Jeg husker, vi forsøgte fra døsighed til døsighed at holde fast i en enkelt sætning uden verb. Den røde årstid, snebær og valmuer. Vi sagde, smerten er der altid, klyng dig hellere til et granatæble, klyng dig til regnen, der stiger ind i din hullede sko, fortællingernes forår, der dvæler ved træernes nøgne grene, klyng dig til bladenes bønfald. Eller hvad er det, der vi skal? Pyramidepoesi. Eller hvad er det, der vi skal? Pyramidepoesi.